Vægten er venstre. Lok med skof frem på højre. Lokstem på 1, 2, 3. Skof og lok med venstre. 5, 6, 7. Skof, 8. Jazz med kryds. 1, 2, 3. Vejen med kryds. 5, 6, 7. Sisser. Siden samme kryds foran i forlængelse og hold. Sisser 5, 6, 7. Sisser uden hold. 1, 2, kryds, 3, vejlingkvart, 4, 5, 6, step turn, 7, 8, lok, 1, 2. Væk venstre, lok frem på højre, på 1, 2, skof og lok på 5, jazz med kryds, på 1, 2, vejen med kryds, 5, 6, sisser med hold, siden samle, kryds, hold, siden samle, kryds, hold. Siden, samle, kryds, vejen 4, 5 kvarter, step, turn, 7, 8, lok, 1, 2.